Vi havde et gammelt fyr, som brugte en frygtelig masse piller, og det var for dyrt for os. Jeg ringede til en kammerat, som har haft MGM-pillefyr i en 7-8 år. Jeg har været ude at se det og var meget fascineret af det. Og han siger, at næste gang han skal have et pillefyr, så køber han MGM igen. Jeg ringer så til Carsten, og vi snakker lidt om, hvad mit behov det kunne være, og han finder frem til, at et Comfort 15, som er helt nyt pillefyr på det her tidspunkt, at det kunne være den rigtige løsning for mig. 3 uger senere, så kommer han ud og monterer det, og det er et rigtig fint stykke arbejde, de laver. Det har kørt super fint lige siden. De små ting, der har været, det har vi kunne tage i telefonen, og han kender helt 100 hans produkt. Det er blevet så meget nemmere. Hver dag førhen med det gamle pillefyr, så var jeg nede og stå og skrave aske af for at rense det. Det nye pillefyr, det kører autorens flere gange i døgnet, så at man har optimal udnyttelse af varmen. Den bruger selvfølgelig mindre piller. 30%, når det har været koldest i vinters, det har været en meget positiv overraskelse. Og nu her, når dagene de bliver lidt varmere, ja, så ser vi faktisk endnu større besparelse. Så det er virkelig noget, der har kunnet mærkes på pengepunkten. Så vi er alt i alt rigtig, rigtig glade for vores MGM-pillefyr.